og hvor man kan blive fængslet for at være fagforeningsformand eller fagforeningsmand med mange ord særligt, fordi vi står lige. Men i år er det rigtig, rigtig særligt, fordi vi står lige foran et folketingsvalg. Så er det nu. Det er jo pragtfuldt selv med en toer i munden. Kyssede dem alle hver især. Hun bragte dem til den hun havde kær. Min ven, her kommer jeg med hyacinter. Min ven, glemmer vi, at det var vinter. Det er i dag et vejr, et solskinsvejr. Thank you.
solen op, når vi bærer. Og jeg gør dem ikke, tænker nu om min stol. Står jeg ganske nær, jeg rækker mig på tål. Og holder på mit ved for ræven. Men min bine og vejen samt det bær. Men ingen skal få vide, hun er bedre. Men ingen skal få vide.